Velkommen til afsnit nummer 53, som jeg lige vil åbne med et par praktiske meddelelser. Som de trofaste vil have opdaget, så er jeg løbet ind i en pokkers masse problemer. Fordi for det første, så når man lægger en video ud på Facebook, de må vare op til 20 minutter, så har jeg jo her været i gang med at overføre hele den her skiffelserie til YouTube, og der må de kun vare et kvarter. Så der har været meget med at prøve at finde nogle løsninger, som ikke alle har været lige heldige. Dernæst, som nummer to, så er jeg løbet ind i nogle problemer omkring ophavsrettigheder, fordi noget af det musik, jeg har spillet, det må man altså ikke. Noget pjat, men det må man ikke. Dem, der har ophavsrettighederne, skulle måske tænke mere i, at de får god reklame, men altså, det tænker de jo ikke på. Derfor, så må jeg beklageligvis sige, at fra nu af, så vil jeg simpelthen droppe alt, hvad der hedder musikalske indslag. Og jeg vil bestræbe mig på at holde afsnittet under et kvarter. Så der bliver lidt ny form her. Der bliver ikke, at vi lige skal høre det her nummer ind imellem. Og der bliver altså ikke, at videoerne varer 20 minutter. De kommer kun til at vare et kvarter. Så det er den nye form, og det var den praktiske meddelelse. Og selvfølgelig er jeg vanvittigt irriteret over det. Men et eller andet sted, så kan jeg også lige trække lidt på smilebåndet og tænke som så, at nå ja, det er sgu da egentlig ret skiflagtigt. Altså, det ikke, at der sidder nogle små fascister, som sidder og er så karige med deres ophavsrettigheder. Det er jo nærmest det modsatte. Men det, jeg tænker i, det er, så kan man sgu da spille nogle sange selv. Det har man da stadig lov til. Ha? Så det kan man da gøre. Så. Og så for at være helt på den sikre side, så kan jeg også tage en af mine egne. Så er jeg da i hvert fald helt sikker. En af de seneste, jeg har lavet, det er... Det er den her, der hedder I Just Want to Spend Some Time With You. Johnny came along with Sue. Guess they know just what to do, but I just want to spend some time with you. Someone went down to the bar, gonna find out where you are, 'cause I just want to spend some time with you. And when I heard that whistle blow, I knew I had to let you go. Don't go slowly in the park, there are dangers in the dark, and I just want to spend some time with you. Have you heard just what they say? Things are changing, nothing stays, but I just want to spend some time with you. Where the safety nets of fear, rain or shine all through the year, well, I just want to spend some time with you. And when I heard that whistle blow, I knew I had to
let you go. It's a thing called my oh my. There's no need for asking why, 'cause I just want to spend some time with you. You, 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 yeah, I just want to spend some time with you. You, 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 yeah, I just want to spend some time with you. You, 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 yeah, I just want to spend some time with you. Yeah, I just want to spend some time with you. Ja, der var lige en fejl. Nå, sådan skal det jo være. Man skal jo spille selv. Det er jo også det, det handler om. Det handler rigtig meget om det her, hele det her, ja, do it yourself, så altså senere udtryk, mere opstået omkring punken og sådan nogle ting. Men det er jo faktisk det, det handler om. Og jeg har været inde på at snakke om det nogle gange, det der med, at folk begyndte at spille selv. Og jeg tror ikke rigtigt, at særlig mange gør sig helt klart, hvor stor og revolutionerende en ting det er. At fra at musik bare var noget, som nogle professionelle lavede, og noget, man hørte, at der var en hel masse unge mennesker, der kom i gang med at spille selv, og oplevede glæden ved det. Og det lige pludselig blev noget spændende, og jo er blevet noget attraktivt. Altså, det er jo et stort, som jeg også har været inde på at snakke om, det er jo et af de helt store trækplastre, for mange unge mennesker i dag, hvad det absolut ikke var før, vel, fordi det var noget stivrig, rigid gammeldags musikundervisning, som der bestemt ikke var ret mange børn og unge mennesker, der syntes var spændende. Og altså, hele det med, som det jo er i dag, at børn og unge mennesker vil rigtig gerne i gang med at spille et instrument, vil gerne lave bands og sådan nogle ting, jamen, Det er jo noget, der kom af det. Og altså, der skete der altså nogle helt utrolige ting på det tidspunkt. Men se, det vi var kommet til sidste gang, og var kommet til at snakke lidt om, det var jo, at en 50-60 år tidligere, lige der omkring århundredeskiftet, der var der altså også sket noget med nogle folk, der spillede selv. Og der var tale om et undertrykt folk, nemlig den farvede befolkning i sydstaterne, men som faktisk fandt frem til at lave deres egen musik, og dermed så kommer jazz og blues og alle de der ting. Og hvor at det var jo også et efterslæb efter borgerkrigen, hvor der har været en masse militærorkestre. Og derfor da de orkestre blev opløst, så havner der en masse instrumenter hos marskandiser. Så på den måde, så kunne de her fattige med mennesker faktisk få fat på instrumenter. Så altså, der er også noget, der ligner det, der sker senere. Ikke? Hvor at vi har det her England, der prøver at er i gang med opbygningen efter 2. verdenskrig, og faktisk er ret fattigt, er bombehærget osv. osv. Så i mellemtiden der mellem det gamle New Orleans og England i 50'erne, altså der havde der jo været, der kommer hele det der ryg ned fra syden og op mod nord ind til store byerne, hvor der havde været det med house rent parties, hvor man simpelthen samlede ind til huslejen ved at holde en fest, ikke altså, og spille på, hvad der nu var at spille på. Så hele den der, men hvor at man kan sige, at frem til og med begyndelsen af 50'erne, en anden måde været, måske ikke så meget i det gamle New Orleans, altså der havde jo også været de her spasm og jogbands hele vejen, og op omkring, som sådan var sådan semi-amatører, ikke? Men der havde nok været meget en tendens til noget med en professionalisme,
Og der havde jo især været det der fra slutningen af 30'erne op igennem 40'erne med de store big bands, som jo altså var noget meget professionelt. Det var også det, mange opponerede imod, at det var ligesom så meget business, eller hvad man skal sige, ikke? At så kommer der ligesom de her to protestråb, som altså er diametralt modsat og ikke har andet til fælles, end at de er sure på hele swing-fænomenet. Men netop med revival-bevægelsen og så bebop eller modernisterne, ikke? Men tilbage i det gamle New Orleans, der skete der altså nogle ting der. Og jeg har gået og overvejet meget, hvordan skal vi lige gribe det her an? Skal vi bare se på Birds tekst, og så sige, okay, han skriver sådan og sådan, eller skal vi ligesom prøve at hive fat i, hvad ved man, hvad er myter, og hvad er facts, og hvad står i et forhold til den sådan mere spirituelle sandhed, vi har været inde på at snakke om. Alle de ting. Og jo mere jeg har tænkt over det, jo mere jeg er altså også kommet frem til, at jeg tror, det kan være en rigtig god idé at ligesom have noget faktuel ballast, som et, hvad skal man sige, som et springbræt, eller som et udgangspunkt til alt det andet. Og lige få på plads, hvor er det, man... at den ligger og vipper der med myte eller sikker historisk viden. Og som jeg også har været inde på at snakke om, det er ikke nødvendigvis den historie, det alt det her faktuelle og historisk korrekte, der er det bedste. Fordi at kærlighed til musik og glæde ved musik og musikoplevelse, det har ikke noget at gøre med, at i det og det, det årstal, den og dag, den dato, der skete der lige præcis det og det, og det skete på lige præcis det, den måde. Det kan være fint nok at vide, og det kan være brugbart i nogle forskellige sammenhænge, og alt ære for det, men kommer pladen ikke til at lyde bedre, havde jeg nær sagt. At det der, hvor man bare hører noget og siger, wow, det handler om noget andet. Og er inde et andet sted. Og der tilføjer man så jo også sine egne lag på. Ligesom det eksempel, jeg gav med Mester Jakob, hvor der kom sådan en lille ovenpå, ikke? Fordi at så kan man høre et eller andet, og så kan man sidde og gøre sig en masse tanker, og digte sine egne små historier, som måske ikke har en skid at gøre med de faktiske omstændigheder omkring den flade pladeindspilning. Men det bliver oplevelsen jo ikke mindre værdifuld af. Det er derfor, den bliver så svær, ikke? At man kommer ud i de overvejelser. Okay, skal man ligesom køre rent på, at nu siger vi myten, oplevelsen, det åndelige, det spirituelle, eller sandheden, eller nu kører vi det på det historiske, det faktuelle, eller det korrekte. Eller skal man prøve at finde en blandingsmåde, det der kan rumme lidt af begge dele. Og jeg vil sige, jeg vil meget gerne prøve ligesom at få lidt af begge dele med. Og derfor, så synes jeg simpelthen, at vi skal have nogle jazzhistoriske facts på plads, i det omfang, det er muligt, fordi de kloge hoveder, altså dem, der virkelig er eksperter i det her, de er rygende uenige om en hel masse ting. Og når der sidder nogle for folk, der har brugt hele deres liv på at forske i det, og som så ikke kan blive enige om, hvordan det faktisk er, jamen altså, så også almindelige dødelige, vi må jo naturligvis også være i vildredet. Det kan ikke være anderledes. Men i det omfang, det er muligt, så synes jeg simpelthen, at det må være der, vi begynder. Så når vi ligesom har alle de her tørre tvebakker på plads, så kan vi hælde flødeskummet på. Sådan synes jeg, vi bør gøre det.